Går du til hverdag og har en lille smule ondt i din albue, så er det nu, du skal passe særligt på. I hvert fald, hvis du arbejder hjemme med lidt dårlig ergonomi og måske også en halvdårlig mus. Velkommen til dagens emne, som er smerter i armen. Nogle kalder det tennisalbue, nogle kalder det musearm. Det er principielt det samme. Musearm og skader omkring albuen er meget ofte forårsaget af ensidigt gentaget arbejde, det man kalder EGA. Og hvis jeg prøver at bruge min arm som eksempel her, håber I kan se den, så alle de muskler, der styrer jeres hånd, altså alle, der laver bevægelserne, det vil sige tapper på computeren, klikker på musen osv., udspringer alle sammen heroppe fra albuen i en lille tilhæftning, der sidder lige her. Og når man har rigtig, rigtig meget belastning i sin underarm, for eksempel som EGA-arbejde, så sker der nogle små vævsødelæggelser, som gør, at muskulaturen faktisk går en lille smule i stykker. Det er i sig selv ikke noget problem. Det er det samme, der sker, når man går ned og træner. Problemet er bare, at du ikke restituerer særlig lang tid bagefter. Du går på arbejde til klokken 4, så går du hjem, så sidder du sikkert lidt med din mobiltelefon, eller sidder og skriver lidt på din bærbar, og så går du på arbejde næste morgen. Det vil sige, at den tid, du når, eller vævet når at restituere i, er ikke særlig lang. Og det betyder, at man bliver ved med at hive og ødelægge i vævet, og det betyder, at det bliver irriteret, og til sidst kommer der det, der hedder en inflammation. Det er det samme som en betændelse, bare uden bakterier. Og når man først har det, så er det en meget, meget svær skade at komme af med, fordi der er rigtig dårlig blodtilførsel dernede, og kroppen har meget svært ved selv at arbejde med skaden. Og det er det, webinaret i dag skal prøve at snakke lidt om, det er at sige, hvad er det, I selv kan gøre for at mindske risikoen for, at det udvikler sig til noget alvorligt, og selvfølgelig prøve at forebygge, at tingene bliver værre. Meget kort om, hvad det er for nogle symptomer, I skal ligesom være opmærksom på. Hvis man har en ømhed, svarende her til ydersiden af albuen, det kan godt være, at den ikke er der hele tiden. Det kan være, at den kun er der en gang imellem. Det kan være en brændende, sviende fornemmelse. Den er ikke særlig voldsom, men den er der. Så er det der, man skal begynde at være opmærksom. Så nogle smerter er den indledende risiko eller indikation af, at der foregår noget, som ikke er så godt. Problemet er, at det ikke er særlig kraftigt. Mange vil ikke engang betegne det som værende smerter, og det vil sige, at man kan gå med det rigtig lang tid, uden at man egentlig rigtig gør noget ved det. Der er rigtig mange af mine patienter, der siger, jamen jeg har måske gået med det et halvt år. Det var faktisk først, da jeg ikke kunne løfte kaffekoppen, at jeg gjorde noget ved det. Og på det tidspunkt er det næsten altid for sent. Så har du uro, svagt ubehag omkring albuen igennem en længe periode, så er det altså, at du skal reagere. Hvis man har decideret hvilesmerter, altså smerter, når du ikke bruger din arm, så skal du til at passe rigtig meget på, fordi det kunne godt være en indikation af, at den her inflammation, som jeg snakkede om før, er startet. Så det er lidt om symptomer, og hvad det er for nogle ting, du skal være opmærksom på. Det næste, det er selvfølgelig at snakke om, hvad skal du gøre, hvis du så har de her ting. Jamen det aller vigtigste, det er selvfølgelig at stoppe det, der får den til at gøre ondt. Så er der mange andre, der siger, jamen jeg får ondt, når jeg sidder og arbejder, skal jeg så holde op med at arbejde. Og det er et rigtig godt spørgsmål, fordi ja, det skal du principielt. I hvert fald skal du holde op med at arbejde på den måde, der får det til at gøre ondt. Og man kan gøre rigtig mange ting for at blive ved med at arbejde, selvom man gør tingene på en anden måde, eller man måske får nogle andre hjælpemidler. Og det vil jeg snakke om om lidt. Det vigtigste er, prøv at se, om du kan undgå at gøre ting, der forværrer dine symptomer, både mens du gør det, men også bagefter du gør det. Næste element, du kan arbejde med, det er is. Lige herovre, som vi har snakket om før, på ydersiden af albuen, der er den her irritation og blødning i vævet. Det du kan arbejde med, det er simpelthen at lægge et viskestykke på, og en ispakning henover, cirka 20 minutter ad gangen, 2-3 gange om dagen. At efter behov selvfølgelig er det meget kraftigt, så kan man godt være nødt til at gøre det hyppigere, men i hvert fald 1-2 gange om dagen. Isposen gør det, at den får blodcirkulationen og irritationen til at trække den en lille smule sammen, og det vil sige, at selve
den måde inflammationen trives på er dårligere. Næste element, det handler simpelthen om at få muskulaturen til at slappe af. Så vi snakkede om, at muskulaturen, som udløser skaden, ligger hernede og styrer jeres underarm. Så hvis man hele tiden har stræk og spænding i den her muskulatur, så ligger den altså også hele tiden og irriterer op i tilhæftningsstedet. Hvis I forestiller jer, at I har et sår, og I går og piller i det hele tiden, så vokser det heller ikke sammen. Det er det samme, der sker her. Hver gang I spænder og har det her statiske irritation i muskulaturen, jamen så får I provokeret tilhæftningsstedet. Derfor er det vigtigt, at man får muskulaturen til at slappe af. Jeg vil lige vise jer 2 øvelser, som er super nemme. Den første øvelse, så knuger I hånden, trækker den frem foran jer, og så trækker I ned den her vej. På den måde så får I et stræk. Nogle mærker det her på oversiden af armen, nogle mærker det helt op mod albuen. Jeg gør det her fra siden, og det er måske nemmere og tydeligere. Så laver man strækket på den her måde. Når man laver sådan nogle stræk her, så er det vigtigt, at man gør det ordentligt og grundigt. Og det betyder, at man skal holde strækket i 20 sekunder, og man skal gentage 3 gange efter hinanden for at få den maksimale effekt. Godt. Det er øvelse nummer 1. Husk at sørge for at knuge fingrene, så fingrene ikke hænger hernede, så får man en meget stor belastning i håndledet, hvor hvis man knuger hånd, så kan man simpelthen bedre få stræk på. Man kan også dreje håndledet lidt, alt afhængig af hvilken en vinkel man lige får i armen, så vil man også ændre strækket heroppe, og så kan man arbejde med at finde det sted, hvor det strækker mest. Det er øvelse nummer 1. 3 gange 20 sekunder, mange gange om dagen, gerne 4, 5, 6 gange om dagen. Man kan faktisk ikke gøre det nok. Den anden øvelse er meget simpel. Tager man ind og laver et stræk, der ser sådan her ud. Man kan også gøre det stående ved et bord eller en væg eller noget, hvor så kan man faktisk tage begge hænder samtidig. Og igen holde strækket 20 sekunder. Og her vil man typisk føle et stræk på undersiden af armen. Og på samme måde som med den anden øvelse, så gentager man det mange gange om dagen, 3 gange 20 sekunder. Udover de her mere akutte ting, så handler det generelt om, at man giver den ro. Altså man skal prøve at skåne sin arm mest muligt. Og en af de elementer, man kan bruge til det, det er jo forbedret ergonomi. Hvis man sidder ved en kontorarbejdsplads, det kan være, at man sidder derhjemme i øjeblikket med sin bærbar, jamen, så er det vigtigt, at man sørger for at få en ordentlig ergonomisk mus, eller endnu bedre, det man kalder en roller mouse, som er et pegeværktøj, kan man sige, med en lille pind, som man bruger pinden til at arbejde med. Det kan også være det, der hedder en mousetrapper, hvor musen, ligesom I kender det fra jeres bærbare computer, er en pad, der ligger inde i selve tastaturet. Det handler også rigtig meget om pauser, og det ligger lidt i det her med roen, at man sørger for at få lagt nogle hvil ind. Hvis man har den her meget statiske spænding, som man typisk har, når man sidder ved sin bærbare computer, så er det meget svært at få ro og få tilhæftningen til at slappe af. Så sørg for at holde mange pauser. Det pludselig vil være lange pauser, men bare pauser på et par minutter hver halve time, som gør, at man lige får gang i cirkulationen igen. Vigtige elementer. Det næstsidste element, jeg vil snakke om, det er træning. Det er sådan, at hvis man har hvilesmerter, så skal armen jo helst have ro. Det har vi snakket om. Men er du ikke helt der endnu, altså der er noget uro, det murer lidt en gang imellem osv., så er det vigtigt at lave træning. Og jeg viser jer 3 simple øvelser, som I kan arbejde med. Og det I skal bruge er principielt en lille vandflaske. Hvis I kan finde en lille vandflaske her, som denne, jamen så er det 3 små øvelser. Nu er den her tom. Man kan jo belaste sig selv mere eller mindre, eller afhængig af hvor meget vand man har i. En vigtig pointe. Første øvelse. Sørg for, at armen er understøttet. Nu viser jeg dig lige heroppe, men man kan gøre det over et spisebord, eller hvor armen hviler på et spisebord eller lignende. Hånden slapper af, så løfter man op den vej. Typisk vil man lave 10 gentagelser, og gøre det i 2 sæt. Hvis ikke det gør ondt, må man gerne lave 3 sæt, altså 3 gange 10 gentagelser. Det I skal være opmærksom på, det er, at det ikke kun mens I gør det ikke må gøre ondt, man må heller ikke få en forværring af symptomerne efterfølgende. Når man har lavet den vej, så laver man den også
den anden vej. Sådan her. Har man en håndvægt eller lignende, kan man også bruge det. Og på samme måde som før, så handler det om, at det ikke må give smerter, når man laver det, og heller ikke bagefter. Og den sidste øvelse ser sådan her ud. Drejer man hånden, og arbejder med den på den her måde. De her 3 øvelser arbejder med de muskler, som styrer eller sidder fast inde i albuen, som vi snakkede om før, og er helt afgørende for, hvor stærk man er i muskulaturen, og hvor udholdende man er i muskulaturen, og dermed også, hvor meget belastning man i virkeligheden kan holde til. Det sidste element, det er selvfølgelig også noget med at være klogere på sig selv. I Precure har vi mange gange oplevet folk, der er kommet med den samme skade igen og igen og igen, simpelthen fordi man ikke ændrer adfærd. Så det her med at blive klogere på sig selv, kunne sagtens være et element i en rehabilitering. Vi har udviklet et lille ærme, som man tager på, downloader en lille app, og så giver den i virkeligheden noget feedback på, hvor belastet man er, og dermed kan tage action, inden at belastningen bliver for stor. Så det er jo et værktøj til det her med at blive klogere på, hvor og hvornår man i virkeligheden belaster sig selv for meget. Hvis I får gjort de her ting, så er jeg sikker på, at I vil opleve, at der bliver færre problemer med jeres albuer. Forhåbentlig kan I helt undgå at få decideret tennisalbuer. Og bare som en hurtig opsummering, sørg for at fjerne jer fra det, der giver symptomer. Sørg for at få ro. Sørg for at ændre jeres ergonomi. Sørg for is, stræk og eventuelt træning, hvis det er, I ikke har hvilesmerter. Så er I rigtig, rigtig godt hjulpet. Og sidste ting, husk altid, at sådan noget som det her, jeg har ikke set jeres albue, jeg ved ikke, om der kan være andre ting. Sørg for at få få den undersøgt hos læge eller fysioterapeut, hvis I er det mindste i tvivl om, hvad for en type skade I har.